Du er nogle ting her i Danmark, som bare er magiske. Jeg sværger der, og I ved det ikke. For eksempel, når I handler ind. Se, der er ingen reaktioner. I ved ikke, hvad jeg snakker om. Det er sindssygt at se jer handle ind. Fordi der, hvor vi kommer fra, det er noget helt andet. Det er noget helt andet. Jeres, det går sådan lejende let. Det er derfor, Fakta har lavet den der. Vi vil så gerne have, at I bliver lidt længere. Det laver det ikke der, hvor vi kommer fra. Nej. Bare os selv, når vi skal handle ind her i Danmark. Hvis vores forældre sender os i Bilka eller Føtex eller sådan noget. Det er tager en krig, mand. Fordi vi får så lang indkøbsliste. Vi sådan noget, 52 flasker shampoo, 57 poser pasta, fordi det er tilbud. Danskere bliver sendt ind i sådan der i hjemme efter en par gær. Putter det i lommen og går hjem, jeg brækker ryggen hver gang, mand. Og selv når vi handler ind hos bros, så er der også noget andet. Prøv at, jeg gider ikke at forklare det, I ved det ikke. Prøv at, bro, vi viser dem lige. Vi viser dem lige, hvordan det er handlende der, hvor vi kommer fra. Så du, vi lader som om du har, hvad hedder det, en butik, hvor man, sådan en brobutik. Nej. Ja, ja, du ved, alt nej. Det der, okay. Sujuk, mujuk, alt det der. Det skal her. Okay. Okay, den er der. Okay, og jeg skal handle ind hos ham. Jeg er bro, han er bro. Det foregår cirka sådan her. Åh, salam alaikum. Hvordan går det med det hele? Hvordan går det med familien? Hvordan går det med far? Hvordan går det med min mor? Hvordan går det med min søn? Hvad med din anden søn? Hvad med din tredje søn? Hvad med din fjerde søn? Hvad med din datter? Hvad med din anden datter? Hvad med din tredje datter? Hvad med din moster? Hvad med din anden moster? Hvad med din tredje moster? Hvad med din fjerde moster? Hvad med din femte moster? Har du også dejligt? Hvad med din onkel? De kender ikke hinanden! Nej. Og så kommer handlen. 1 liter mælk. Ja. 5 kroner. 5 kroner? Ja, 5 kroner. Ja, 5 kroner? Ja, 5 kroner. 7 5 kroner. 7 5 kroner. Hvad mener du 5 kroner? Hvad mener du 5 kroner? Ja, ni 5 kroner. Ja, ni 5 kroner. Nå, 5 kroner. Nå, 5 kroner. Nå. Nu spiller det smart. Jeg har ikke brug for din mælk, hvad? Jeg har ikke brug for din femmer. Med 4 kroner. 4 kroner? Med 4 kroner. 4 kroner? 4 kroner. 7 4 kroner? 7 4 kroner. Jeg er 4 kroner. Jeg er 4 kroner. 4,5. Åh, 4,5? Ja, 4,5. 4,5? Ja, jeg har 4 børn. Jeg har 5 børn. Walla, de er alle sammen tykke, de spiser mig ud af huset. Sure. Ja, men det er kamelemælk. Jeg ved godt, det er kamelemælk. Jeg har selv malket den. Okay, det tager lang tid. Det tager sygt lang tid. Men alligevel, meget pasta 4 kroner. Min mormor er lige død. Rigtigt? Ja. Det er jeg ked af at høre. Må englene bære hendes lysende sjæl op til paradisets åbne porte til at leve det evige liv og alle de der ting. I hendes minde 4 kroner. Jeg er 4,5. Habibi, min kone hun er indlagt. Jeg har lavet mad de sidste 3 måneder. Jeg har det stramt. Det er løgn. Har du brug for hjælp? Ellers tak. Vil du have et eller andet? Ellers. Kan jeg sende nogle medarbejdere op ellers, til dig? Tak. Vil du have noget gratis mad fra min kæft? Ellers tak. 4 kroner. Habibi, normalt den koster 10 kroner. Ah, lad være med at give mig samme pris, du giver til dansker. Ja. Undskyld. Undskyld. Det er rigtigt. Habibi, det er 1 krone. Du giver mig 1 krone. Gud giver dig, mashallah, 1 krone. Habibi, 1 krone her og 1 krone der, det er 100.000 kroner. Det er, hvad det koster for at male hele min kiosk. Koster det 100.000 at male den her kiosk? Voilà, ja. Ja, så du snakker med en dansker maler. Har du snakket med en dansker maler? Er du ny i byen? Hallo, gå højt lige ved siden af apoteket, der er en, der hedder Ahmad. Han kan male den for 5.000. Er det ham, der kun har 1 øje? Ja, ja. Kan han male? Ja, han kan ikke se særlig godt, men han maler fint nok. Hvad med hans bageri? Han er også bageri. Det her, det fortsætter en halv times tid. De stopper med at snakke om mælken, de snakker om alt mellem himmel og jord og sådan der. De snakker om, hvor lang tid de har været i Danmark, hvor mange år de har været i krig. Alt det der er normalt for os. Til sidst slutter det af med en vandpip sådan her. Bro, det der det med kammeraterne, det lyder alvorligt. Gå forbi Ahmad med den. Har han også et værksted? Han har det hele. Sygt nok. Tobakken er altså begyndt at smage brændt. Har du mere? Ja, selvfølgelig. Nå, hvad koster det? 10 kroner. 10 kroner! Ja, 10 kroner! Og det bliver ved, og det bliver ved, og det bliver ved. Hos danskere, det er noget helt andet jo. Prøv her, vi viser lige, hvordan det er, bro. Nu er det mig, der har supermarked. Du er sådan en rigtig dansker supermarked med økologi og sådan noget. Der er ikke en dansker? Ja, ja, rigtig dansker. Okay.
1 liter mælk. 200 kroner. På beløbet. Færdig!